Jeg har valgt HTX, fordi jeg senere hen godt kunne tænke mig at være fysioterapeut. Derfor var det oplagt, at jeg valgte HTX, fordi de har studieretningen biotek. En af de fede ting ved HTX er også projektarbejde, hvor man får lov til at dele viden med hinanden og hjælper hinanden med at få bedre forståelse af teorien. Jamen, jeg valgte HTX mest fordi jeg gerne vil være ingeniør. Og der har de jo så teknologifaget, som jeg har valgt, og det passer ret godt ind i ingeniørstudieretningen. Jeg synes, det er fedt at rode med tingene. At man får lov til at 3D-printe tingene, og at man kan få lov til at lave så meget gruppearbejde, og at man får lov til at arbejde med sjove og spændende forskellige emner. Jeg har valgt HTX, fordi at jeg har i folkeskolen altid godt kunne lide det naturvidenskabelige. Så jeg valgte gymnasie, hvor jeg vidste, at jeg kunne få det naturvidenskabelige fokus, især inden for matematik og fysik her, hvor vi kan komme ud og prøve vores teori ude i de praktiske lokaler, som laboratorierne her. Det fede ved HTX er især gruppearbejde, vi har, og projektarbejderne og de større projekter, hvor vi ligesom sammen kan som venner snakke sammen med den teori, vi har fået i klassen, og dele viden sammen. Og især det med, at vi er en mindre skole, gør, at vi har et større nærvær sammen med lærerne og kan snakke med lærerne om både teorien i skolen, men også om, hvad vi har lavet i weekenden. Jeg har valgt HTX her i Skjern, og jeg har valgt studieretning kommunikation og IT, og det har jeg gjort, fordi jeg rigtig godt kan lide at arbejde projektorienteret, og så kan jeg godt lide, at vi selv kan vælge, hvilke projekter vi skal lave, og hvordan de skal udformes. Det, der er fedt ved HTX, det er, at vi har rigtig mange sociale arrangementer. Vi har både fredagscaféer, vi har gymnasiefester og en masse andre muligheder for at være sociale. Det gør, at vi får et mega fedt sammenhold, både på årgangen og på tværs af alle årgangene.